Jamen, fedt. Det er da helt vildt. Så er der er overhovedet ikke noget galt eller noget? Nå. Det er jeg da bare super glad for at høre. Og der er, altså, det er dig, der så har tjekket det den her gang. Og ja, er det dig, der så har sendt de prøver ind, eller er det du har sendt dem videre til nogle andre, og der kan ikke være sket et eller andet med, at de ikke er blevet sendt til en anden, eller hvad? Men det er bare fordi, jeg tænker jo umiddelbart, jeg har jo lige været ved min egen læge, hvor hun så siger også, at der ikke er noget galt, og nu er så kommet videre til en anden læge, og så er du så den sidste læge, og du siger også, at der ikke er noget galt. Og det er underligt for mig, fordi jeg jo bare tænker, jeg føler jo, at der er noget galt, og det er der så ikke. Og det er jo bare vildt fedt, altså. Så skal jeg bare have den tanke ud af mit hoved om, at alt er, som det skal være, og prøverne er fuldstændig... Der er ikke noget at se på noget som helst, og du har sagt, at det er der ikke, og det var fedt. Det var mega fedt. Så er det bare for mig om at komme ud og komme videre og komme afsted, og jeg tror, jeg kører ud og kører en ny kjole eller et eller andet. Jeg skal bare ud og nyde livet nu. Så det var fedt. Og du er helt sikker?